hvor du laver noget. Så kan du gå bagefter og på et eller andet tidspunkt, så bliver man så irriteret på det, så laver man det om. Ja, det er rigtigt. Og ligefrem ikke at montere det, og så være irriteret på det, så tænker jeg, så er det bedre at stoppe nu. Ja, det er klart. Jeg ved godt, jeg har løjet alle 4 stik i, men dem kan jeg løje ud igen. Ja. De kan sagtens tages ud. Ja. Så tager bare varmestål, så kan jeg lige få dem ud. Og jeg har lavet printmasker det hele, så de er printet ud, og de skal bare lige klistre sammen, ved man skal lægge 2 sammen, for at den bliver lystæt. Ja. Og så på et eller andet tidspunkt her inden for længe, og så, inden så længe, der starter jeg lige en printproduktion op. Men jeg har et spørgsmål omkring printproduktion. Er der nogle kort, vi mangler? Almindelige kort, jeg tænker på kørereguleringskort og sådan noget. Er der noget af det, vi inden for en nær fremtid kommer til at mangle lidt af den af? Så jeg skulle tage højde for at lave et par stykker af dem nu, jeg alligevel kaster mig ud i, at jeg skal lave nogle print. Nu skulle den gerne være rigtig først hugge den her. Vi skal nok have noget kørereguleringskort. Vi skal bruge et her, blandt andet. Ja. Men spørgsmålet om vi skal have et reserve mere, eller reserver liggende. For jeg har jo også